Så her, nu er den filmen. Wow. Stil dig spørgsmålet igen. Hvordan synes I så, det Snak er, nu når normalt. pædofile Tony kommer hen til jer? Det synes jeg selvfølgelig er meget... Jeg synes, det er meget betryggende, at vi har en pædofil lærer. Jeg synes faktisk... Ja, man har altid nogen at snakke med. Om sex for eksempel, hvis man har nogle fysiske problemer med at få et eller andet pæk op i røven, så kan man da spørge Tony, hvordan det er. Så kan han give os en startpakke. Ja, en startpakke gratis, ikke? Og i startpakken, der følger så glidecreme med. Der følger en stor fed næredildo. Ja, det gør der. En masse forskellige Og der er faktisk... Men vi må ikke ryge hernede. Nej. Så skal vi i hvert fald gøre det nede i paladset. Dernede. Det er derfor, jeg ikke sidder og ryger her. Hvor der er lagt varme og polstrede Vi ryger ikke her. Det gør vi nemlig ikke, nej. Jeg har ikke make-up på. Og hvad så? Du køler det vel? Hvad var det egentlig, du spurgte om? Nej, jeg er med en pædofil. Ja, pædofile Tony. Jeg skal have sol. Hvordan er det Og så, I når skal han ikke skifter? tro, at der er hash hernede, fordi det er der aldrig. Er vi brun? Er vi brun? Og så sidder du rigtig og griner. Hvad? Er blevet brun? Hvorfor griner Hvad? du? Er blevet brun nu? Ja. Kan vi få en udtalelse om rigtig det, brun. uden Hvad? uden vi fordi- filmer ja. hende? Vær lige stille, kan vi få en udtalelse? Vi filmer dig ikke. Nej, du skal ikke filme hende, når jeg siger, at du ikke skal filme hende. Jeg skal bare have en udtalelse fra hende. Okay. Hvordan kan det være, at du griner af det? Har du haft hash med hernede? Hvordan kan det være? Det ved vi alle sammen godt, at du har. Jeg har aldrig røget her sammen. Nej, slet ikke. Overhovedet ikke, vel? Nej, slet ikke. Has er meget usund, jeg har aldrig røget has. Jeg ryger ikke, så når jeg rører slet. Ikke mere. Nej, vel, Rebecca? Det gør jeg ikke mere. Nej. Nej. Jeg svæver ved mit liv. Okay. Nej, jeg har kun gjort det en gang hernede. Så, nu tager jeg min Det var gode sammen med hætte dig. på. Det var flæskebær. Jeg gør... Nej, prøv lige at komme med det der kamera, så spørger vi Roam. Han kan nemlig tage det seriøst. Roam! Hold jeres kæft og tage det seriøst. Hvordan er det at gå på Hjortholm Kostskole, Roam? Det er... Det kommer lidt an på, hvad laver du med dine frakker. Gå nu væk, jeg skal tage det seriøst. Det er som slik. Når man får alt for meget af det, så bliver det kedeligt. Det er fuldstændig rigtigt. Vi har den klogeste kommentar i den her video, og det er Roam. Han er vinderen. Nu tager jeg min gode karma-hætte på. Den skal på Facebook. Så er der noget med, at I kender den samme, eller et eller andet. Rebecca, hvordan? Kærester med. Har I? Du burde lukke din rør. Hov, hvorfor stopper du med det Rebecca? der? Ja, Hvordan Hvorfor er, stopper du? nu kan du godt tage det seriøst. Hvordan er det at gå på Hjortholm Kostskole? det er godt. Hvad fanden laver du? Hvad er det gode ved det? At det er den første skole, som jeg kan tage seriøst. Og den første skole, som jeg passer, hvor jeg gerne vil gå i skole. Hvad er det, der gør, at du kan passe den her skole? At de alle sammen er nogle små nuller, der ikke passer i skole, så det kan jeg. Så føler man sig lidt klogere. Den udtalelse, den klipper jeg fra, når jeg skal redigere videoen, så... Vi har overhovedet ikke problemer. Og siger Mia så og boller hendes hoved. Hvad siger du med Vi nuller? leder efter nogle seriøse udtalelser, Mia. Jeg vil altså lige sige en ting. Væk med dig! Vi leder efter nogle seriøse udtalelser. Vi får altså Det var nogle seriøst.